aften, så er jeg her igen. Jeg er rykket udenfor, og jeg har ventet til mørket er faldet på. Vi skal nemlig have en rigtig nattesmagning, eller en blindsmagning, kan man næsten sige. Men det er også helt bevidst gjort, fordi vi skal nemlig i dag smage, eller jeg skal i dag smage, nogle mini-romkugler fra firmaet Royal, der ligger i Svendborg. Og jeg fandt egentlig æsken i bunden af køkkenskabet. Den har ikke overskrevet sidste salgsdato, og ungerne har allerede været der, kan jeg se. Men at dømme efter konsistensen og formen, så er vi herude i noget, som man knap nok egentlig kan kalde romkugler. Men lad os prøve at se på det, og vi skal huske at skære indenskiven af der. Vi tager lige den anden side også der, og vi dypper herover i iskaffen. Og så prøver vi at smage, hvad der er, vi er ude i her. Ja. Altså, der er en. Det er en stærkt parfumeret smag, vi er ude i. Og det er godt med, at det ikke er en bager rombolle, vi er med at gøre her. Det er en smag, hvis man har en moster, der bor i Sønderborg, som man ikke er så glad for, så vil jeg sige, at det umiddelbart var her en rombolle fra firmaet Royal i Svendborg måske kunne komme ind på en første plads. Men nogen udsøgt fornøjelse var det. Var det egentlig ikke. Kan I have en fortsat god weekend, og tak herfra. Nej, det var ikke. Det var ikke noget, vi skulle have det her.